Ja, hej med jer. Jeg vil godt vise et nyt, eller det er jo et brugt ur, ikke? Men altså en for mig ny flyver. Jeg har den store her kom for noget tid tilbage, og er de her 48 mm i diameter, og så har jeg den her smukke bronze, som jeg er helt vild med. Jeg kan godt lide det her med, at den er den får den her patinering, det synes jeg virkelig er rigtig, rigtig flot. Hvis man holder dem sådan op imod hinanden, kan man selvfølgelig godt se, at der er noget størrelsesforskel på urene. Og de er jo meget lige hinanden stadigvæk med viserne og placeringen af den lille sekundviser. Og det gælder sådan set også selve, lumen på urene. Det er også rimelig ens. Det er ikke en voldsom lumen, som man kan se for eksempel på Seiko, men meget acceptabel, synes jeg. Om bagpå kan man se de to værker, der ligger, og der er helt fyldt ud til kanten. Der er en forskel på værkerne, men jeg skal ikke gøre mig klog på, om der er forskel på kvaliteten. Jeg synes bare, at de er smukke. Og man kan få sådan en kig ind til urene her. Rigtig flot. Et super lækkert flyveur fra Steinhardt. Det er de faktisk begge to. Og præcisionen på urene er... Det går lidt for hurtigt, det her, i forhold til den her år. Det går for øvrigt også for hurtigt. Men sådan er det. Og det er hurtigt at stille uret, hvis det er kommet lidt foran. Så heller det, at det går lidt for hurtigt, end det går for langsomt i hvert fald. Flot, flot rem, der er med. Den anden rem herover er fra Mad Dog, det er en, jeg selv har fået sat på. Men den her, det er heldigvis så passet den, og jeg er mægtig glad for, jeg synes, det look, den har, det passer super fint til bronzen. Urene, de har vandbeskyttelse, eller hvad man nu kalder det, til 3 atmosfærer, og det vil sige, at de kan tåle lidt regnvejr, så er det det. Man skal i hvert fald ikke byde dem ret meget andet. Det vil også være synd for rem, hvis man begynder at gøre det hele fugtigt. Der er et pænt bronze spænde med, som passer. Så nogle lækre ure, der kommer fra Steinhardt til prisen, er de helt suveræne, synes jeg. Det er helt... Altså, jeg er begejstret for de her uger, helt klart. Undskyld lidt for min stemme her, på grund af en gang influenza, som har plaget mig et stykke tid. Det har været rigtig træls. Men så er det dejligt, at jeg kan sidde og kigge på sine uger og læse om ugerne, og det nyder jeg rigtig meget, helt klart. Jeg har fået lavet min lille lyskasse her, så der er kommet lidt mere lys på. Jeg håber, at farvemæssigt og sådan noget, der kommer det okay ud. Det skal jo vise sig, når jeg nu får smidt videoen over op på YouTube, om det er, altså det skal være. Jeg har jo det her plastik skydelærer, som jeg bruger til at måle urene med, og når jeg måler uret her, så kommer jeg på de her 43,5, og hvad hedder det, det er en, det har en tykkelse på den her, der ligger vi på noget, der ligner 14 mm, sådan cirka. Og det der med, at vi måler vores ure og sådan noget, jamen, der er jo faktisk kun en måde, man kan prøve et ur på. Det er jo at få det på sit håndled og så se, gå lidt med det og mærke efter. Det er faktisk den eneste ordentlige måde at gøre det på. Men selvfølgelig køber vi jo ind efter, hvad vi plejer at bruge i størrelse. Så. Men jeg synes faktisk, jeg er lidt overrasket over, hvor fint det passer til her med de her 44 mm. Det er rigtig, rigtig godt. Så et lækkert ur. Og en meget, meget lækker rem for øvrigt. Ja, men der er ikke så meget mere at sige om det. Det er tommel op for, synes jeg, for Steinhardt-urene. Jeg kan godt lide dem. Jeg er vild med dem. Og så har jeg... Så ligger jeg i sådan et prisområde, der passer mig rigtig fint. Smukt er det i hvert fald. Og så glæder jeg mig til, at den bliver patineret, den begynder at få sin... Den bliver mørkere og mørkere med tiden. Der kommer også nogle blanke flader, formodentlig, hvor man
alt efter hvad man får slidt ur. Så yes, det var alt for mig, og tak fordi I kiggede med. Hej hej.